Og hvis det rammer, hvis det er mig og rammer vores grundvand, så bliver jo forholdene bag det basiske forhold, når det pH-værdien på skubbet, men fordi vi ikke har så meget kalk i vores jordlag, så holdes vandet mod 0,03. Jo, i store mængder og konstant, men ikke i de mængder, som det falder nu. Men udover det ved vi, at mange rigtig gamle lande har meget strenge restriktioner på, at røgingsbalance skal den blive lidt ud i atmosfæren. De fleste skorstene også ikke røg ud mere, har sådan en hætte på, som ligner sådan en ende på en cigar, og fordi der er rensningssystem, og så kommer der bare på det meste vanddamp ud af. Vi binder det her CO2 til noget, som lige at vi så kan for eksempel. Ej, det stinker. Vi kan bruge det, men vi kan nåle for at bruge det til noget. Og det er jo meget smart at genbruge materialerne. Men i Sverige, der er det ikke noget, at vi har fundet på. Så i den periode, i vores historie, hvor syrefabrikkerne fik Holland til at rense røgen, så var der meget fiskestød til at syre. Til at boble. Den her. Hvad var det for en materiale? I hvilken bøtte, i hvilken beholder var det? Nu er det bare fanden. Hvad? Halvtøvkarbonaten. Det var altså der pulver. Det var det her pulver. Ikke også? Så blandt en saltsyre i det. Hvad hedder saltsyre på formen? Kig i materialelisten, hvis ikke I husker det. Den her er et lyvestoffer. Kan du også mit? HCl, ja. Plus HCl. Og det er hydrogen og klor. Man kan også kalde det hydrogenklorid. Ja. Så finder vi ud af, hvad hedder det? Reaktionen hedder ionerne. Først kommer der Ca plus plus. Det er den her. Plus CO3 minus minus.
Så skal den deles op. Hvor? Hvad var det? Hvor var? Hvad er det, siger jeg? Kig i kævesystemet. Hvad er det også? Hydro. På hydrogenet var hvad for en job? Hvor vil den gerne give? Plus eller minus? Hvad er det? I hvilken målgruppe er den? I hvilken målgruppe er den? X. De vil gerne alle dele, de har. Så den bliver plus. Hvad er det for CL? Det kan I se i kævesystemet. Jo, men hvor er CL i den H-gruppe 7? Det betyder, at den har plads til den 8. elektron. Og H-gruppe 7 betyder 7 elektroner på yderste skal. Og det er den fordel, som får de problem. Nu har vi alle ionerne. Og de her tre kunne I sagtens finde i jeres kævesystem. Godt. Hvad kommer der ud af det? Vi skal igen sætte en bil. Ja, sgu klart. Jeg kommer have en stor krop. Hvad siger du? Jeg skal lige trykke på. Ja. Så vent lige lidt. Ja, det lugter. Nå, undskyld. I trækker det den. På stikturen er nogen. Ja, ja. Lige ved med at få. Man skal. Nej, ja. Det er undskyld mig, at jeg var så koncentreret om det. Fysik er en af de obligatoriske fag. Hvad siger du? Nej, det gider jeg ikke. Hvorfor I skal? Jeg begynder at ryste. Jeg begynder at ryste. Den sprøjter. Mig, jeg kan ikke give jer dig andet svar end det, jeg mener, man er vigtigt. Før til kunne man vælge at gå op eller ej. Men det kan man ikke være. Man skal op ind. Jeg prøver virkelig at tale til jer nu, således at I er forberedt på eksamen. Hvad kommer ud af det her? Hvad kommer ud af det her? Først og fremmest CO2. Hvordan kunne I se, hvordan ved jeg, at der kom CO2 ud af det? Det er boblerne. Og de boblede over i kantvandet og farvede i det op. Så det er beviset for, at det var kuldioxid. Se, nu er det allerede synket til bunden, så nu er glasset ikke, eller væsken ikke gennemgående grå, men det sidder på bunden. Det kan jeg se, hvis I kommer op. Fortæl mig, mand. Det var beviset. De bobler, der kom fra glas X og boblede over i glas 2, var kuldioxid, fordi at det fik kalkvandet til at blive grønt. Bevis, og det er det, vi står efter. Beviser. Hvad er der for mere her? Så er der CaCl2. Og hvad er CaCl2? Det er CaCl2. Ja, det er calciumchlorid, og det er også det selv. Og så er der det sidste, H2O. Nu skal I kigge på den der streg, eller det der over den der streg. Og her ved pilen laver jeg en streg op, og visker det her ud. For tilbage i det her glas, hvis nu alle kalken var blevet opløst af kalksyre, så lå der hernede CaCl og vand i det her glas. Hvad siger du? Nej, det ligger bare punkt til punkt. Hvilke stoffer har vi herovre? Vi har C, vi har O, og vi har H, og vi har Cl. Her har vi også C. Nej, vi har Ca også. Ca har vi også. Ca, C, O.